Hej, jeg hedder Nushin Kasamian, og jeg har skrevet den her bog. Det er en roman, og den hedder Levende begravet. Den udkommer den 14. marts af forlaget Mellemgård. Romanen er inspireret af prinsesse Dianas liv. Hovedpersonen hedder Sofia, og handlingen foregår i et opdigtet land, som hedder Leitland. Det er en spændende fiktion, og jeg håber, I kommer til at nyde det. Bogen kan skaffes på nettet, blandt andet på selve forlagets hjemmeside, mellemgård.dk, eller på saxo.dk, eller bogpriser.dk og plusbog.dk. Bogen findes også som e-bog. Ja, det var det for nu. Tak og farvel. Hej hej.